not coming from the Nordic territories. And this is the first time we do this setup in this building. So I hope we will succeed with this project, and we are very happy to present the music, and we are happy to have this partnership with all of you coming from abroad. So welcome to you, and we'll meet along the festival. Så er vi tilbage til dansk. På det danske er det sådan, at jeg gerne vil nok til at sige et par enkle ord omkring hele setup, hvorfor vi laver spot. Og der skal jeg lige finde ud af, er det i orden, at man bruger politisk ukorrekte ord her? Det er, må man sige, tillid. Det må man godt. Nej, så handler det egentlig om tillid, fordi at, vi bider lidt mærke i, at i tiden stilles der en række krav til musiklivet, til kunstnerne, til udøverne. Og kravene går meget på, at man skal præstere nogle meget tydelige resultater. Der er faktisk et stort fravær af tillid til, at de fleste kunstnere, som jeg har mødt, og som jeg kender, og som jeg tror alle kender, er egentlig at vælge det med til, fordi de stiller meget store krav til sig selv. Derfor er det helt unødigt, at man forsøger at stille nogle målbare resultater op. Det handler først og fremmest om at vise hinanden tillid på det her område. Man må tro på, at de fleste kunstnere, enten de er i starten, i midten eller langt hen i deres karriere, har deres egne ambitioner, som de forfølger. Og så er det vores andres opgave at forsøge at skubbe på forskellige måder. Og det siger jeg, fordi at en festival som Spot jo meget er en branchefestival, eller sådan bliver den kaldt. Det kan godt være sådan lidt et træls udtryk, branche eller brunch, eller hvad det er, man forstår ved det. Men det er egentlig i sin enkelhed en række mennesker, der i det daglige er tilknyttet musikkens udøvere, musikkens skaber, med at forsøge at, skal vi sige, promovere og skabe nye muligheder for musikken. Og alle de her mennesker, de kommer fordi, at man simpelthen vil øge mulighederne for den gode musik. Man vil øge mulighederne for at kunne leve af musikken. Man vil øge mulighederne for at gøre den synlig. Og det kræver en masse arbejde hele året rundt. Derfor har vi forsøgt i Rosa at etablere et redskab som den her festival, der kan en gang om året både vise det hensyn, at man skubber på det, folk har gang i. Vi går ikke ud og stiller nogle krav til, at musikerne skal lave et specielt udvikling. Vi stoler på, at det de har gang i, det er også værd at bakke op omkring. Samtidig så skaber vi en mødeplads for de mennesker, som arbejder med musikken. Og på den mødeplads, der uddeler, eller udveksler man ganske selv i viden, know-how, tips, gode fiduser, regulær viden. Vi forsøger at sætte seminarer op, hvor man kan sætte fokus på nogle problemstillinger, som er væsentlige for musikken. Og mere kompliceret er det egentlig ikke. Vi har så den glæde over borgerne at opleve, at et aarhusiansk, et københavnsk, et dansk publikum, vi kan se på billetsalget, at folk kommer mange steder fra. Vi har et relativt lille, eksklusivt publikum på 3-4.000 mennesker, kommer for at være med i den her begivenhed år efter år. Det er vi utroligt taknemmelige for, at det er den opbakning, fordi den bedste baggrund, musikerne har optrædet på, det er, at det er et interesseret og kyndigt publikum omkring det. Så jeg vil først og fremmest sige tak til alle jer, der har valgt at støtte op omkring Spot Festivalen og fortsat gøre det, og som kommer her for at nyde musikken og det at være sammen med dem. Så er der en praktisk ting. Det er sådan, at i løbet af hele året forsøger Rosa på forskellige måder at, skal man sige, påvirke det kulturelle liv i retning af at afsætte midler, støtte op omkring det, vi kalder den rytmiske musik. Det er et meget fint begreb, det vil jeg ikke komme for dybt ind på her. Det er et vildt begreb. Det forsøger vi at skaffe penge til, og ved at prøve nye initiativer. Et af de nye initiativer, vi nu prøver af, det er, at vi sammen med ambassaden i Berlin og finansieres af Udenrigsministeriet og Kulturministeriet og i samarbejde med Kunststyrelsen har lavet et lille residence-program, hvor vi på en måde bare kopierer, hvad man har gjort inden for kunstverdenen i mange år, hvor man går ind og giver nogle legater til folk, der så kan bo et stykke tid i et givet sted. Her vil så valgt at sige, nu skal det også gælde for et orkester, det vil sige, at et band kan få lov til at opholde sig i 1-2 måneder i Berlin, hvis de har brug for det i en kreativ periode, skrive ny musik, eller har brug for, mens de arbejder sammen, at indgå i nogle nye miljøer og komme lidt væk fra gadehjørnene og de dårlige miljøer derhjemme. Nej, ja, det kan jo komme ud og få noget inspiration. Og vi har to
legale muligheder, det er ingen, der skal opstå.